rigtig godt efter nu. Hallo her. Hej. I vink. Ah, det var godt. Jeg skal lige vise jer noget. Jeg har brugt her den fede finger, Christian. Sådan her, tak. Så vender jeg lige kameraet om her. Sådan her. Du kan se 7. og 8. klasses klasselokale, ikke? Det er mega fedt. Skal I læse noget heroppe på tavlen, hvis I kan her lige om lidt? Ja. Kan I se det? Ja. Hvad står der? iPad til Hune Friskoles Der elever. står iPad til Hune Friskoles elever. Det vil sige, alle dem, der går på Hune Friskole efter sommerferien, de får alle sammen udleveret en iPad. Hvad sagde han? Og han sagde, det er frilstart. Nej, det sagde han, det var det faktisk ikke.